Lasse. Jeg bor i bofællesskab. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan det er. Undskyld mit talspær. Som sagt, som I kan se her, så ryster jeg. Det er fordi, jeg har fået noget medicin, som jeg ikke kan tåle, og jeg siger det hele tiden til pædagogerne. Og her om lidt, så skal jeg have noget mere medicin, så kommer en af pædagogerne. Nu kommer hun, ja. Hej Lasse. Ej, jeg har godt nok abstinens. Det er nu 14 dage, at jeg har ikke har kunnet styre det. Jeg synes, jeg får nogle bivirkninger. Jeg ryster, jeg får abstinens. Jeg kan ikke klare det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ved du hvad, det er helt normalt. Det er sådan er det, altså, når man er på medicin. Det går over hen ad vejen. Se, ja, men du kan jo godt se her, Merete. Jeg kan jo ikke... jeg kan jo ikke tåle de piller her. Jeg ryster jo. Det gør jeg jo. Ja, det er faktisk tegn på, at du skal have dobbeltdosis. Men det kan jo ikke være rigtigt. Det er tegn på, at du får for lidt medicin. Ja, men Merete, må jeg godt få 2 mere, så jeg har til natten over af min PN? Ved du hvad? Det synes jeg er en rigtig god idé. Ja. Ja. Det er. Og ved du hvad, det er jeg sikker på, at det skal ja. Men Merete, jeg så lige på pilleæsken, der står hvad hedder det, Frede Henriksen. Det hedder jeg ikke. Ja. Ej, nu må du fandme. Ja, nu går hun. Jeg vil lige gå ud og tage et glas vand, så jeg kan tage mine piller. Man må ikke skylde ned med cola. Man kan se, der er altid fejl i systemet.